ting, jeg altid lige gør, hvis det er et sted, jeg ikke kender. Nu har jeg siddet mange gange nede i det tårn her. Ja, jeg tager min afstandsmåler og lige tager et par punkter for at sikre mig. Så får at riflen er ladt, og at kikkerten er indstillet, som den skal. Nogle gange kan det gå hurtigt, så kommer der et dyr ud af skoven og går 50 meter, og så er det inde i skoven igen. En af mine jagtkammerater, han ringede lige tidligere, at han var på vej at pløse ned mod fire dyr over på en mark en kilometer herfra. Og jeg sagde, jeg har ingenting set hernede, så jeg kiggede ned i skovkanten. Så lige pludselig, der er sådan en lille vandhul herovre, så lige pludselig ud af øjenkrogen, så går der to dyr der, der går ind i det høje, der er en masse brændælder og sådan noget. Og lammet står faktisk ude på marken. Inden jeg lige får rettet kameraet derovre og sådan noget, så går de begge to ind i det høje, hvor jeg ikke rigtig kan bedømme, om lammet er et bukkelam. Og jeg kan ikke rigtig komme til at skyde, når de står derinde, fordi nogle gange kan jeg kun se den ene, og så kan jeg ikke vide, om den anden eventuelt står bagved. Selvom jeg ved, at der er en jordvold om på den anden side af vandhullet, så rent sikkerhedsmæssigt. Men jeg kunne komme til at anskyde et andet dyr. Nu langt om længe, så kom lammet
Og jeg kunne se, at det var et hunddyr. Og den ligger derovre nu. Det er ikke andet end 50 meter herfra. Jeg kan ikke se, hvor roen er blevet af. Jeg tror, hun er gemt sig over i buskaget derovre. Sygt. Det er jo dygtige